Uheldig Jul præsenteres i samarbejde med Humi. Jeg vil have julefrokoster med alt for meget snaps. Og hotte nissepiger, der gerne flasher deres babs. En under mistelten, hvor du sikker på at møde den alt for stive sekretær, der piller i sit skud. Vi vil rigtig gerne have. Nu magter jeg fandme ikke at gå længere. Så slemt er det da heller ikke. Tal for dig selv, mand. Okay, boys. Jeg ved godt, det er træls. Men vi har travlt. Hvor langt har vi gået? 2 sek. Det er halve af, hvad vi skulle. Fuck! Kenneth! Den næste, der siger fuck, får et løghug. Fuck. Hvad sagde du? Ikke nu. Vand! Er vi fremme ved Lalandia? Stik mig flasken. Og så siger Kenneth, 2 sek, jeg spørger lige Facebook. Nå ja, men jeg gik bare i panik. men Camilla, heldigvis så min træning i flyvevåbnet hærdede mig så godt, at jeg ligesom kan tænke klart i alle situationer. Kæft, hvor fedt. Altså, under krigen, der var det vi kaldte en rutinemæssig landing. Du har sgu da aldrig været i krig, og slet ikke i flyvevåbnet. Kenneth? Jo, jeg har så. Hold nu op. Han lyver. Camilla, han kommer ikke ind i flyvevåbnet, fordi han havde kønsvorter. Jeps, lad os gå videre. Så. Kæft, jeg er træk. Også mig. Hvorfor er der ikke græskar der? Camilla, græskar, det er så meget 2012. Fuck, jeg var utrobrød! Fuck, hvor fedt! Så, I kappe, jeg er en god feeling, men der siger. Hvorfor snakker han tysk, efter han har fået det løghug? Det ved jeg virkelig ikke. Skal vi ikke bare få noget søvn? Om vi skal. Der siger sådan, befallum! Okay. Det var så endnu et afsnit af Uheldig Jul, og tusind tak, fordi du gad at se med. I forbindelse med min sponsor Humi, har jeg fået lov at give dig 3 timers kursus om hvad Humi, NLP, kommunikation og personlig udvikling kan gøre ved dit liv og ved din karriere. Skynd dig at tilmelde dig, mens der stadig er plads. Sådan der. Jeg er glad i lorten. Okay. Ja. Skal vi køre? Det er godt. Okay. Så stop med at grine, så sjov. Nej, vi skal grine. Jamen, I griner er så sjov. Vent med telefonen, kan jeg. Jeg tror, man kan se den. Fuck, de blade, de var våde. Og så Kenneth, så siger han så, Camilla, vi mangler afsnittets joke. Og så siger Kenneth 2 sek, jeg er der mulighed, Camilla, kan du tage din hoved lidt længere væk fra Kenneth? Sådan der, ja, sådan der. Og så skal du bare sige, at du er pisse. Nu? Ja. Så slemt er det der heller ikke. Måske kig her. Bare kig over på til venstre. Så slemt er det der heller ikke. Kig over til mark på mark. Kig på mark. Så slemt. Så slemt. Okay. Okay. Skyder op på skulderen. Så er det behind the scenes. Så er med Ågaard. Og Camilla, og så har vi Mark der, vores lydmand. Mark Zuckerberg. Ja, nå. Åke og jeg, vi havde jo egentlig aftalt, at vi skulle ud og træne lidt senere, men vi har brugt rundt på Camilla hele afsnittet, så glemte. Ja, Camilla hun vejer lidt mere end forventet, så det er lidt hårdt for os. Ja, der er blevet lidt mere tilgrået på vores location, end da jeg skrev afsnittet. Så ja, der er sket mange ting. Nå. Så er TV2 i går. Ja. Hvad synes du om det? Ej, det var sgu hyggeligt nok. Det var sjovt, det var nok ud at flyve. Ja, vi var faktisk oppe at flyve 3 gange. Ja. Ja. Jeg var kun 2, jo. Det er faktisk... Det er en sjov stund. Det bliver bare en stilling.